om cosinusrelationerne, og jeg vil starte med definitionen. Og det er, at cosinusrelationerne er et sæt af formler, som bruges til at finde sider og vinkler i en vilkårlig trekant. Og så har vi tre sætninger, vi skal have stilling til. Og det er CN er lige med AN plus BN minus 2AB gange cosinus til C. Den anden er BN er lige med AN plus CN minus 2AC gange cosinus til B. Og den sidste er AN er lige med BN plus CN minus 2BC gange cosinus til A. Og jeg vil starte med at lave beviser nu, og derfor vil jeg tegne en vilkårlig trekant, som har vinkel A heroppe, vinkel B og vinkel C, hvorefter jeg vil tegne en højden fra A, som jeg vil kalde højden til A, og så vil der blive dannet to nye retvinklede trekanter. Dens fodpunkt kalder jeg D. Linjestykket mellem D og C vil jeg kalde X, og derfor så kommer linjestykket mellem B og D til at hedde A minus X. Nu kan jeg lave Pythagoras sætning på den retvinklede trekant ABCD. Det vil jeg skrive op, og det bliver A minus X i anden plus højden af A i anden, som er lige med C i anden. Og den kan jeg reducere ved at huske kvadratsætningen her, hvor den bliver A i anden plus X i anden, og det dobbelte produkt 2AX plus højden af A i anden er lige med C i anden. Og det her vores første problem opstår, fordi at højden af A i anden, den indgår ikke i cosinusrelationerne, så derfor så skal vi af med den. Og det vil jeg gøre ved at bruge Pythagoras på trekanten ABC, hvor vi får X i anden plus højden af A i anden, som er lige med B i anden. Og så skal vi isolere højden af A. Det gør vi ved at minus med X i anden og flytte den over på den anden side. Så den kommer til at hedde H i anden, eller højden af A i anden er lige med minus X i anden plus B i anden. Og nu når vi ved, hvad højden er, så kan vi sætte den ind i formlen heroppe. Så den kommer til at hedde A i anden plus X i anden minus 2AX. Og så i stedet for at skrive højden af A i anden, så vil jeg indsætte det her. Og det er selvfølgelig alt sammen lige med C i anden. Og nu har vi endnu et problem, fordi X opstår jo heller ikke i cosinusrelationerne. Og den kan vi få til at forsvinde ved den formler i den retvinklede trekant, vi fik at vide lige før. Hvor vi igen skal bruge ADC, og vi skal bruge den huslinje, og katete og hypotenusen. Så derfor kommer det til at hedde cosinus til C er lige med X divideret med B. Og der kan vi igen isolere X, så den kommer til at stå alene. Så det kommer til at hedde, hvor vi ganger med B, så det bliver B gange cosinus til C. Og så kan vi sætte X ind i formen her. Og så kommer der til at stå A i anden plus vi skulle lige mangle lidt skridt heroppe. Og det vi skulle lige have realiseret den her, så de her to x'er går med hinanden, så vi kun har et enkelt x herover. Så den sætter vi ind, og så står der så A i anden plus B i anden, og så minus 2a, og så på x's plads skriver vi b gange cosinus til c, og så får vi så c i anden. Og hermed har vi bevist den første sætning, og de andre sætninger kan bevises på samme måde. Og så kan man selvfølgelig også bruge cosinusrelationer, når man skal beregne vinkler.
hvor man bare skal have isoleret cosinus over på den anden side. Så den kommer til at hedde a i anden plus b i anden eller minus c i anden divideret med 2ab, kan du så svinge cosinus til c. Ja. Er du færdig?